Okay, så her der er vores journal, som vi har skrevet, og den er lavet af Anne og Sofie. Og formålet med den her opgave, det var at bestemme sukkerkoncentrationen i sodavand. Så det vi har gjort, det var, at vi tog et pyknometer, som I kan se her, fyldt med vand, og så en vis procent sukker. Og så skulle vi så veje det, og se hvor meget det vejer. Og om sukkerindholdet gjorde nogen forskel på vægten. Og så vejede vi det så efter 5% og 10%, 15% og 20%, for at se, om det gjorde forskel for, hvor mange procent sukker, der var i det her pyknometer. Ja, og så til sidst tog vi så også, hvor meget af en Sprite, hvad det nu, sodavand, det varede. Og her så har vi så igen resultaterne inde i Inspire, hvor vi så kan få, hvor meget de forskellige havde, hvor meget procent sukker der var her, og så her, hvor meget det varede. Og så har vi taget det i en rigtig flot graf her. Og så til sidst så skulle vi så tage det med sodavandet, og så varede det altså cirka 89. Og hvis man går op til 89, så er der sådan, at det var vist 88,5, og det varede, og så var der så 8% sukker i. Og hvis man så tager Sprite-flasken her, og man ser her, hvor meget sukker der var i, så kan man også se, at der i den står der, at der er 10% sukker i. Så vi var altså ret tæt på at komme hen på, hvor meget Sprite-flasken viser, man har. Så konklusionen på den her opgave er altså, at vægten stiger, jo mere sukker der er i, og hvilket viser, at sukker altså vejer meget, når det bliver opløst i vand. Hvilket resultaterne også viser, da vægten steg, jo mere sukker der kom i. Selvfølgelig er der også nogle fejl og fejlkilder ved det her forsøg. For eksempel så målte vi ikke præcis, hvor meget vand der kom i hver pyknometer. Så det kan altså være forskellige gram vand, ja, der var i hver. Så det er vi altså ikke sikre på. Og så målte vi også kun én gang for hver. Så det er altså ikke, det er kun én gang undersøgelse, så det ved man heller ikke, hvor meget man kan drage ud for det. Men altså, vores kom altså på 8%, hvilket er ret tæt på det, som Sprite-flasken angiver. Så der har været nogle fejlkilder, men ikke så mange, siden at resultatet er ret tæt på. Og det var så vores forsøg med at bestemme sukkerkoncentration i sodavand. Jeg håber, at I vil følge med næste gang, at mig og Sofie har NV-projekt, og at I nød denne lille video. Husk at like og subscribe. Hej hej.